en gang blevet tid til en foot draft challenge. Eller det hedder så ikke foot, fordi det stod vel for FIFA. Så en ut challenge, det kalder jeg det ikke. I dag, der skal jeg tage den spiller, der har den største markedsværdi inde på hjemmesiden transfermarkt.dk. Det hedder den ikke, det er .com selvfølgelig. En hjemmeside, jeg er blevet exposed for at være utrolig dårlig til at bruge under krydse bolle. Det beklager jeg. Men i dag, der er det ret simpelt. Jeg skal lige bare indtaste navnet på spilleren, og så kommer hans værdi frem. Og jeg siger hans, for jeg tror ikke, der er kvinder derinde. Og en anden ting, der så bliver lidt tricky, det er icons. Men lad os nu se, om vi overhovedet får nogen. Med det, smid et like for flere draft challenges. Feedbacken i sidste uge, ikke på selve videoen. I det, vi lige bruger en draft på den. Kom nu. Man skal spare, hvor man kan. Det var fedt. I skulle skrive alle jeres yndlingsspillere ned, og der var kreative spillere, I havde fyret ned. Der var selvfølgelig nogle danskere, der var en Eriksen, der var noget Bentner. Der var en Johan Absalonsen af alle spillere. Allan Nielsen lavede snigeren. Altså folk sådan, du ved, Royce. Sådan nogle typer. Jeg synes, det var fedt. Jeg har ikke noget til jer i dag, så bare læn jer tilbage. Nyd videoen, like og subscribe. Formationen, der er vi ligeglade. Så der tager vi triple 2. Der er ikke nogen regler. Lad os gøre det, og lad os så se, hvad vi har. Se. Der er den jo tricky, altså i forhold til Dalglish. Skal vi så bare køre uden icons? Vi bruger bare ikke icons, og nok heller ikke kvinder. 2024, jeg startede ud med at blive cancelled for 2 uger. Det er perfekt. Så har vi Kane, Osimhen, Rodrigo, Cuadrado. Mit bud, trods alt, nej, Osimhen, han er også bare lige forlænget. Og Rodrigo, det er faktisk, jeg er heller ikke den med mest viden her. Jeg vil stadig sige Kane, det vælger jeg bare. Jeg ved ikke, hvad der spiller ind, men altså alder, selvfølgelig niveau. Og så kan jeg bare forestille dig det der med, at du lige blevet købt af en klub, så du har nok en ret lang kontakt. Som Kane, Osimhen er lige forlænget, Rodrigo han er bare ret ung, men vi tjekker. Ja, Kane han er 110 millioner. Men ligger også på 110. Okay, hvad er chancen lige for det? Og så har vi Rodrigo. Low key kunne være højere. 100 millioner. Så det er bare tæt mellem de tre. Det vil sige, vi kan tage Harry Kane, eller vi kan tage Osimhen. To angriber, som mange klubber nok gerne vil have. Bayern, de fik ham i sommer. Der er nok nogen, der får ham til sommer. Så tager jeg den, jeg er mest villig til at bruge 110 millioner på. Med alderen på hans side. Trods Kane er en mere komplet spiller, så går jeg med Osimhen. Den anden angriber, jeg tænker, vi stadig kan holde nogle høje tal herop. Jeg tror bare, vi tager Harry Kane med det samme. Harry, velkommen til. Så har vi to gange 110 millioner euro op i angrebet. Skal vi mixe det lidt op? Skal vi tage en venstre bak? Her er værdien jo nok ikke så høj. Er det Theo? Den ligger sjovt nok mellem de to. Han er 97. Så han er, kom on, jeg er selv 97. Så han er 26, 95. Han er ældre! Men så er det Theo. Så er det da 100% Theo. Fallon Mendy er 20 millioner euro. Okay, så er Theo jo sjovt nok clear. Theo Hernandez, 55 millioner euro. Okay, jeg tror ikke, det betyder, at du kan købe dem for det, i virkeligheden. Hvis jeg skulle gætte. Ellers så kender jeg nogle klubber, der skal tage i gang og svinge dankortet på dem begge to. Men 55 millioner, den giver vi sammen. Skal vi lige tjekke Sinchenko? Nu er jeg nysgerrig. Så det er vel sådan 15 eller sådan noget. Er 42? Okay, sygt nok. Det skal være Kimmich. En sådan siger, nah. Ellers så skulle vi tage eventuelt deres rekordsalg, og så kan det selvfølgelig være nogle af de seneste icons. Måske kunne at komme med. Ja, det er 75 millioner euro. Det er du aldrig blevet solgt for i Shen. Det er nægter jeg alligevel at tro på. Ja, det er stadig flot, vil jeg så sige. 38 millioner euro blev han solgt fra Lyon til Chelsea for i 2005. 38 dengang. Det har alligevel været en god slat. Vi kører hele pladen rundt. Vi tager en centerback, okay? Og lad os se, om vi ikke kan få en lille Van Dijk. Det er jo nok ret lige til. Ja, det skal være Saliba. Han må vel næsten være den mest værdifulde centerback i verden. Vi tjekker Saliba. 75 millioner. Okay, jeg rejste igen. Troede det var mere. Hvem er den mest værdifulde målmand? Jeg så nemlig sådan i foråret, der blev det Ramsdale, men nu er så blevet bænket. Jeg har ikke styr på alt, men det må vel være en eller anden forholdsvis ung målmand. Det er jo ikke sådan Allison eller sådan noget. Det ved jeg faktisk ikke. Nå, men lad os bare tage målmanden, og lad os se, om måske kommer den nummer 1 frem. Tvivler jeg dog på. Det er vel en Jan Sommer. Det kan blive tæt. For Jan Sommer, han er også 35. Hold da op. Nå, men han er kun 5 millioner. Unai Simon, du er god med fødderne. Har det fået din værdi op? Du tror også, han stod for det spanske landshold. Der er vi på 25 millioner. Okay, fair nok. Respektabel. Det må være Choboslej. Der var lidt potentiale herude, og så gik det lidt galt. Han blev ellers hypet rimelig op, men de er jo også i gang med en total skidt sæson. Så Choboslej trods alt købt for 70. Men hvad siger hans værdi? Han siger 75. God business so far for Liverpool. Julian Brandt. Lad os se, om vi undervurderer hans 40 millioner. Vi undervurderer den måske en lille smule. Jeg troede faktisk, det var lavere. Her der får vi Locatelli. Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, om der kan være noget Juve-tekst, der kan give ham en fordel. Hvor gammel er Benazer? Jeg er 97. Så det er sådan altså potentiel prime. Det er faktisk nok ham, fordi jeg føler også Locatelli EM Merchant. Og så faldt han fra. Men hvad ligger han i? Locatelli er 33 millioner euro. Han er 26. Vi er alligevel op på 24 på Guido Rodriguez. Med 2 millioner euro mere på 35 millioner. Så er det faktisk Benazer, der overgår Locatelli. Jeg ved ikke, om det er fordi, vi har fået mange spillere derfra, eller deres værdi bare er høj. Men der er alligevel en god del Serie A-spillere inde. Så lad os se, om det tema fortsætter. Bundesliga eller Premier League. Er det ikke Guardiola? Det er det vel. Altså jo, kun det kunne også være deroppe af. Jeg føler bare, at Guardiola er en af de højeste. Altså nu nævnte jeg Saliba. Han må også være deroppe af. Jeg tjekker kun det først. Jeg siger 60 millioner. Han ligger på 60 mil. Bottom. Okay, Guardiola. Så tror jeg også, Guardiola er mere. Det tror jeg faktisk, han er. Guardiola ligger på? Ja, 80 millioner. Okay, så han er faktisk mere end Saliba. Men ja, udover det prim, så er det en radioactive. Så det giver lækker kæm. Og vi har 17 gennem lige pludselig.
Jeg så bare navnet og var sådan, Zidane? Kan jeg vide, at man egentlig har værdi bare på sit navn? Lucas Zidane, du er desværre kun 2 millioner. Og imponerende nok, så formår vi faktisk at få Casillas. Og så tænker jeg, hvordan er det muligt? Jo, fordi reglen er ved Icon. Hvad er det, de er blevet solgt mest for i deres karriere? Og trods han har været i Real nærmest hele hans karriere, blev han solgt for 6 millioner til Porto i 2015 eller sådan noget. Der er ikke nogen af dem, der er over 6 millioner i værdi, så vi er oppe på 29 kæmpe. Hvad sker der også for det? Jeg så Coman og tænkte, okay, den er easy. Han er omringet af kvinder, vi ikke kan søge op på. Det er Coman. Det er det ikke, det er Pedri. Og hvis I er nysgerrige på, hvad Pedri har værdi, så må det næsten være en af de højeste i hele verden. Okay, jeg har faktisk forventet noget mere. 90 millioner. Han er ikke engang rundet 100 mil. Hvad skal man så gøre for at runde 100 mil? Ja, Kingsley Coman, 65, så ikke helt 90. Så Pedri, velkommen til. Det var måske det, du skulle gøre for at runde 100 mil. Det er bare Jude Bellingham. Ellers er det faktisk lige før vi kunne tage Kaká, for han blev solgt for virkelig meget til Milan. Fra Milan til Real i 09. Vi snakker sådan 80-ish. Men Bellingham, der er no chance, at han er under 100. Okay, det var faktisk kun 65 millioner euro. Eller kun. Det er meget dengang, som Kaká han blev solgt for. Men Jude Bellingham, what? 180 millioner! Det må være den højeste. Det burde det også være. Men altså, den højeste værdi i hele verden. Jude Bellingham, det var lige til. Velkommen til. Hvis jeg bare kunne lave den her video om sådan en 2 ugers tid. Hans Timothy Accord, damn! Jeg tror faktisk, det er ikke Messi. Det er også bare sådan, hvad de købte for. Jeg tror faktisk, det er en Kungo. Fordi Messi, han er vel ikke ret meget. Ja, Messi, det er 35 millioner. Så skal en Kungo være plus 50. Ja, okay. 75 millioner til en Kungo. Det skal være Valverde. Ja, Sané, brandsæson, han er gang i. Valverde, der må bare være noget der. Vi tjekker. Leroy Sané, 80 millioner. Nu er jeg lidt mere usikker. Ja, 100 millioner til Federico Valverde. 5 spiller tilbage, og vi skal have... Kunne vi få Robert Skov her? Fordi bare der er det 20 mil. Robert Skov, du ligger på 6,5. Husk. Yes, nej. Ja. Lad os se, om vi er heldige med Puskas. Det er bare sådan, nej, det er vi jo ikke. Han har sikkert max hold for sådan 3 millioner. Der er faktisk aldrig registreret et salg på ham sådan med en pris. Der er dog registreret et band. Jeg ved ikke, om det er klubben eller ham. Lidt underligt at kigge på. Men Dani Rodriguez, du er legit den eneste anden mulighed. Men mindre han har en værdi på minus. Og det kan vi jo ikke udelukke. Det er godt nok tæt på 1,2 millioner. Kunne du ikke bare være blevet solgt for bare 2 mil på et eller andet tidspunkt? Så havde vi rent faktisk kunne tage dig. Ej, hvor er det dumt. 3 tilbage. Red mig. Kudos. Nej, Sané. Jeg så ham ikke. Okay, nevermind. Jeg er stadig nysgerrig. Kudos. Brandsæson. Vi ved, Sané han er 80. Men Mohamed Kudos. 45. Det er lidt meget flot. Ja, Dumfries 30 mil. Så Leroy Sané, velkommen til. 2 stykker tilbage. Marcos Llorente vil. Ja, 30 millioner euro gør Marcos Llorente til den med højst værdi af de her 5. Og så vi ned på allersidste spiller. De skiger os en god spiller. Isak Diaby. Der er lidt Premier League rivalisering her. Kunne Rafa levere noget? Jeg har set Benfica få god salg tilbage i tiden. Så jeg gætter... den er faktisk... Jeg tror faktisk, den er tæt. Men jeg siger stadigvæk, Isak. Angriber, de vokser på træerne. Det har vi set. Så vi starter lige med Rafa. 18 mil, det tror jeg godt, de andre kan overgå. Diaby, han er 60. Og nu er jeg i tvivl. Bliver det Diaby? Bliver det Isak? Kan han overgå 60 millioner, Alexander Isak? Det kan han med 70 millioner euro. Jeg sagde det jo tæt. Og Isak, velkommen til. Tager vi en træner. Ja, så flot en mand. Der har ikke nogen tvivl. Han har størst værdi. Jeg ved ikke, om det er inden for trænerverden eller modelverden, men det er fuldstændig meget. Vi tager ham af Sarabia. Jeg tænker, det bliver draften. Der skal selvfølgelig skiftes ud. Jude, Valverde, de skal ind på midtbanen. De kan ikke spille den, desværre. Begge to CM, men de kan ikke spille CDM. Ellers havde de selvfølgelig startet. Så skal Berardi ind i stedet for Elmas, og så ryger Isak nok ind i stedet for Kane. Det her kort, det er lidt for langsomt. Alt andet kan jeg faktisk godt lide på. Virkelig undervurderet kort. Ikke hans normale, men hans special kort, som vi desværre ikke fik. Osimhen har ikke prøvet. Tænker ikke, han er ret god, men det er bedre end det, vi har. Så ja, Disen hold, der koster en hel masse tydeligvis. Og simpelthen det er nok til, at vi kan vinde draft. Red Devils. Jeg gætter på noget United-fan her. Får ikke så mange United-spillere, men... der er en Mbappé. Jamen super, første runde. Det er det også. Det er også en overvundet runde at vinde, det kan jeg da godt se. Kunne jeg ikke have fået ham? Jeg ved, man ikke, jeg har højt ved din Bellingham. Det burde jeg faktisk undersøge. Nå. God bold. Nkunku, du kører bare. Nkunku. Tilbage. Og så er der Basse. Selvfølgelig er der Basse. For 110 millioner euro forventer også, han sparker den. Men det gør han også. Ja, det er sådan Osimhen, han ser ud. Ikke lige, der er ikke noget facecam der. Nej, okay. Får en ny chance her. Eller hvad, giver vi den videre. Til Berardi. Simpel ball roll. Og 2-0, let's go. Osimhen. Og det er godt lavet, Victor Osimhen. Der er måske en grund til, at han koster så meget, han gav det hele. Så er der hat-trick. Hvad er det for touch? Så er det svært at få hat-trick, hvis det er sådan, at du behandler bolden. God bold. Osimhen. Og så kommer det hat-trick. Lille tap. Ja, det er jo også bare slet ikke fair. Og så kommer Saliba ned. Præcis. Det er derfor, han koster, hvad han koster. Videre ned her. Osimhen, han kan også assistere. Og 5-0. En Kungu, vi tager straffespark, det gør vi da. Den vil Osimhen have, det forstår man jo sådan set godt. Skal bare ind. Der kommer den også, 6-0. Kan han lige lukke på en basse mere? Victor Osimhen lukker og slukker. 7-0 og 5 mål af Osimhen. Hvis han er så god i virkeligheden, så Arsenal, så køb ham lige til sommer, tak. Hold da op. Okay, hvad siger vi så? Manjan, lidt tvivlsom forsvar, men det bliver gradvist bedre. Den sit anden der, den kan gøre ting. Ellers, ikke verdens bedste draft. Op, Osimhen, han vender bare.
Og så langt Jørgen. Ham er jeg blevet mere og mere fan af. Hold da op. Det er bare et normalt guldkort, det her. Theo. Baglinjen er vores ven. Ja, det er... Ja. Sorry. The game's the game. Når muligheden er der, så tager man. Så gør, hvad det ikke er køn. Ret igennem. Isak ligger derinde. Isak. Okay, jeg kan da også bare det hele skrue på indlæg. Det gør jeg aldrig. Det er nye tider. Det her Theo-kort. Jeg er tæt på at sige, det er broken. Er du helt færdig? Det er klasse. 4-0. Er noget, der så ikke ændrer sig, det er, at folk ikke quitter. Det gider de ikke bruge der tid på. Der er ikke noget, der kan gøres for at stoppe det her kort, jo. Det er jo helt vildt, hvordan jeg brænder den der. Okay, hvad? Hvorfor er han egentlig så broken? Okay, det blev måske lige lidt for meget. Nej, det gjorde det ikke engang. Han er jo decideret broken. Altså, hvad skete det lige for det der? Jamen, jeg beklager altså på forhånd. Det gør jeg. Han 6-0. Isak. Oshiman. Come on, 7. Der er no chance, han quitter på 7. Hvad? Som om der var en chance på 6-0. Ja, folk er så mærkelige. Det er helt vildt. Ja, færdig. Jeg tænker, niveauet burde stige nu. Nu viser semifinalen trods alt. Men hold ned. Altså, jo, okay, offensivt, der er det jo fint nok. Men hvad er det for et forsvar? Okay, han tager så også en pause. Så må det ikke, der bliver skiftet. Afsted, Berardi. Og endnu et indlæg. Og endnu et mål af Isak. Akavet. Meget, meget, meget. Hvordan brænder han den der? Den er god. Oshiman. Ja, sådan der. Så dukker han op på forreste. Giv ham nogle special kort med plus skills. I will be there. Nej. Okay, det så lidt for random ud til mig, det der. Og vist Håland også. Han har også en værdi. Og så lige bare Guardiola, de bliver nok sat ned. Cruyff. Edit. Og så quitter han. Så quit. Nogle folk, ikke også? Han pausede på det hjørnespark, jeg scorede på, fordi han vil quit på 0-0. Så kommer jeg foran, så spiller han for at score, så han kan quit. Fedt liv. Vi prøver igen. Sats på at vinde, men er han heller ikke smutter. Han har i hvert fald holdet, der indikerer. Jeg spiller videre. Hold da op, mand. Titi. Heldigvis så ved jeg, kender ham jo. Så det er jo bare... Altså bare læse ham. Så nemt er det. Åh, det er godt lavet, Isak. Videre. Helt ud. Og Oshiman. Han står bare altid det rigtige sted. Og selvfølgelig så pakker han den. Isak. Tilbage. Oshiman. Jeg tænker, der er der ikke... Jeg siger ikke noget. Jeg siger ikke noget. Theo. Theo. Og der. Ja, vi gør det igen. 3-0. Oshiman. Det er simpelthen for vildt. Han gør bare fuldstændig, hvad der passer. Skal han gøre det igen? Selvfølgelig skal han det. 5-0. Ja, og så står den 7-0. Som den også endte de to andre kampe, men han quitter ikke, så det kan faktisk være, at vi overgår det. Skal den komme nu? Det skal den da. 8-0. Og Jude. Gør det til 9. Så får jeg ikke engang det 10. mål. Men han får en reducering til 9-1. Skal vi lige have det 10. direkte for kickoff? Nej, det skulle vi ikke. Nå. Vi tager en 9-1 sejr og booker en plads i finalen. Heldigvis er det ikke sidste mål vinder. Men 6 mål og Oshiman. Altså, hvor mange mål har han lige? Og så er det blevet finaletid. Det er jo godt fint indtil videre, så det kan godt være, det er et godt hold, der står foran os. Hvilket hold der op der. Vi skal bare vinde, som vi gjorde de andre gange. Jeg kan godt leve med, det kun bliver 6-0 den her gang. Ja, og så selvfølgelig 3 bots i det første par runden, og så kommer finalen, og så møder jeg en, der rent faktisk rørte joystick før. Goddammit, jeg kan jo ikke fange den mand. Det er jo fuldstændig, han er jo bare fløjet afsted. Der er intet at gøre. Ah, virkelig. Så ender med at tage finalen, hvor det var super. Oshiman. Hvad? Hvordan gør han den her? Jeg er imponeret og forvirret på samme tid. Ej, den er jo ellers læst. Og så, ja, redder den også kort, og så returbold. Det er sådan nogle ting, der bare ikke skal ske. Og selvfølgelig så sker det nu. Det her, det kan godt gå galt. Du rykker langt, og så skyder han selvfølgelig kort. Og så kommer Gritty ind. Det var lige, hvad jeg havde brug for. Ja, det kunne godt ligne, det blev GG. Det gør det ikke. Hold op. Starter comebacket nu. Det gør det. Kom nu. Nevermind. Han har den bare liggende, den Gritty. Den er der bare med det samme. Åh, der er god plads. Og du er en fornøjelse, Isak. Kom nu. Jude. Videre. Oshiman. Minus 1. Det kan altså gøre det her. Så er det nu. Oshiman hernede. På tværs. Ja, vi gør det. Åh, jeg nyder det. Jeg nyder det så meget. Åh, ja. Og det er for så fortjent. Hold da op, mand. Burde jeg quit nu? Nej, det gør han sikkert alligevel. Så skal kombinationerne i gang. Isak igennem. Hvor er det grimt. Oshiman, det gør du. Kom nu. Glæd den ind. Jude. Ej, hvor er det, hvor er det tæt på. Oshiman, det er nu. Det... Den tager han simpelthen ikke. Jeg vil aldrig have grædt mere, end hvis jeg indkasserer nu. Det vil gøre så ondt. Det vil legit. Det gør så ondt, for det er bare så spild af tid. Og det er så ufortjent. Og hele den her draft er bare bygget op på, at jeg skulle vinde. Men nej, selvfølgelig skal jeg tabe 120. Åh, GG, mand.
GG. Det comeback havde fortjent bedre. Nå, GG's. Det er en af de vildeste drafts, jeg nogensinde har spillet. Jeg tør ikke tænke på, hvor lang den her video den er. Men jeg håber, at I trods alt har nydt den. Jeg er nede og spille den. Det meste af den i hvert fald. Den opsummerede egentlig meget godt FIFA-communityet. Folk, der nægter at quit. Og folk, når de så endelig kommer foran, bare grittier på dig. Lækkert. Men ja, jeg håber, I kunne lide den her video. Hvis I kunne, hvis I flere draft-challenges, smid like og subscribe, hvis I er nye. Her der får vi simpelthen en dia efter al vores hårde arbejde. Fedt. Og i sidste pakke, der får vi... Vi får faktisk... Hvor er det fortjent? Okay, Radeski, men der er profit på draften, trods alt. Og jeg er ellers ikke i det store bagved. Jamen det, så er det alt derfra. Vi ses bare igen næste gang. Hej hej.